i debut, og den yngste siden Michael Laudrups 18-års fødselsdagsdebut i 82. Her er han, Christian Eriksen, 18 år og 17 dage. Spiller i Ajax Amsterdam, hvor han har fået plads fra start i de seneste kampe. Christian Eriksen med et dejligt touch har han altså. Ja, der skal ikke gå mange minutter inden man kan se det. Gør han igen. Afsted med Christian Eriksen. Michael Ligic. Godt skifte fra Rex. Grundeli. Han lever nu. Christian Eriksen. Oplægget fra Christian Eriksen. Den der er god. Christian Eriksen. Søren Rix.